Vi er lige nu i toget på vej mod Hamburg. Vi er der om 20 minutter. Og så skal vi skifte tog til... Hvor skal vi tage? Vi skal til München. Og så skal vi sove der i nat. Ja, det var dejligt. Youth. Good morning. Nu er vi klar. Morning. Nu skal vi med toget i næsten 10 timer igen. Mod Bologna. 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 Italy, here we come. Ja. Cute. Så er vi her! Hvad er det, efter 2 dage i tog, er vi ved at være fremme. Hvad er klokken overhovedet? Klokken den er 5:45. Ja, klokken er 5:45. Og vi har været i tog i cirka 12 timer i går, og 10 timer i dag. Og nu er vi ankommet i Lucca, og her skal vi være i 2 dage, så det bliver mega dejligt. Så er vi sgu i Italien. Oh, ja. Slenderman. Velkommen til tårnet. Ja. Hvad hedder det her tårn? Det ved jeg ikke. Nej. Det er et flot tårn. Vi er lige gået op ad en masse trapper. Og nu er vi herop. Har så flot. Langt ned. Siger du sætter dig her. Nå, det der. 100. Vi på dagens nøgler. Og jeg går fra træ til træ og spørger om jeg må komme ind. Fyrtøjet ligger på bunden og glimter. Nu skal vi finde nogle postkort, fordi vi skal lave en skriveøvelse, hvor at vi skal skrive postkort. Er de ikke søde? Så søde. Jeg kan godt lide dem her. De er sjove, dem her med kattene. Det er der, vi er. Nu er forfatterholdet selvfølgelig i en boghandel. Vi har lige været i kirke. Virkelig flot. Så flot. Og nu skal vi have os noget frokost. Og solen skinner, det er så dejligt. Vi har fundet et lille hyggeligt spot her. Det er det, vi får. Skål. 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 Nu har vi lige fået lækker frokost. Ja, det var pizza. Ja, så lækkert. Og i dag, der skal vi til vinsmagning. Det bliver virkelig sjovt, tror jeg. Sjovt. Så sjovt. Så sjovt. Skal drikke lidt meget måske? Lidt for meget. Så skal vi have fælles middag med hele forfatterholdet. Det bliver helt lidt. Og vi skal ud og shoppe. Italiens bedste øl indtil videre. Hvor er vi? Vi har fundet en kat. Missekat. Nej, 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 nej
hvor er det hyggeligt. With the oxygen, with the air, you want to try to describe the nose of that wine. What can we smell? But typically, in a young wine, we smell fruit and flowers. Plum too, and some earthy notes. We can smell. Wet soil, wet air. Vitaminsmagning, det er tre glas inden. Det smager magnifikt. Kæmpe magnifikt. I skal vokke jo så. Vi skal lige vokke os på resten af det. Frida, vil du lige præsentere den sidste vin, vi skal have? Den sidste vin, vi skal have, hedder Villas Donuta Chico. Ja. Hvor gammel er den? 2021. Og er... Prøv at se, hvor flot den er. Der er gård og alt muligt. Det er bare lækkert. Toskane også. Og den er bare så lækkert. Først så skal man se farven. Den her er sørme rød, hva'? Og så bagefter så skal man dufte den. Og til sidst skal man smage den. Skål! Så er det boomerang. Når vi skal lave en boomerang selv, fordi den ikke kan lave det. Ej, hold op. Laura, kan du ikke smile? Skål. I dag skal vi videre til Pontremoli. Så er vi ankommet til Pontremoli. Og vi skal gå på kloster. Og det regner. Det regner. Det er vigtigt. Ah, her er beautiful. Så er det efterår igen. Ej, hvor er det slemmer. Vi er på museum, og det blæser lidt. Og regner, ja. Men det er hyggeligt. Ja. En lille update fra Italien. Klokken er 9:15, og vi har lige været ude at spise pizza. Ronja, hun er skide sur, fordi hun ikke har fået sin pizza her. Og alle skal hele tiden minde om det, og folk er fucking irriterende her. Nej. Og vi bor på et kloster. Ja, vi bor på et kloster. Og der er kors over det hele, og Jomfru Maria kigger på dem og holder øje med os. Nu skal I bare se, hvem der er derinde i spejlet. Hun hænger lige heroppe over os. Yes. Og sengetæppet, det er lækkert. Hvor der er lige fodbold. Ja. Mm. Så alt i alt lidt trist stemning, fordi at vi er i en meget lille by, og vi bor på et kloster.
Og det har regnet helt vildt meget i dag. Ja, og Ronja hun er skidesur. Nej. Dag 4 i Italien. Det regner stadig. Ja. Det var bare det vi havde at sige. Nu skal vi ned og spise morgenmad. Ej, hvor er det hæftigt. Det er så hæftigt. Oh my god. Så er der morgenmad. Jeg havde bare ikke troet, at jeg skulle gøre det. Ja. I dag er det lørdag, og vi har lige haft en workshop med to forfattere, der bor her i Italien. Og nu er vi i gang med en lille skriveøvelse, så vi er nogen, der sidder udenfor og skriver. Det er mega hyggeligt, og det regner ikke i dag. Der er sådan en kontakt til det, du kommer fra, og det, du skal blive. Der er gået 5 minutter, og nu regner det. Ups. Det var vist lidt for tidligt, jeg sagde, at det ikke regnede i dag. Det er nu stoppet med at regne, men begyndt at havle i stedet for. Det er nu et par timer senere, og solen er tilbage. Det er inde i det her kloster, vi bor. Alt kan ske på et kloster. Det er ret vildt. Så er der fælles middag. Så lækkert. Vi bunder. Nej. Jo. Han siger den, tænker meget. Vegetarian victory. Godt, der lidt. Nej. Great this. 6 ud af 10. Har du smagt det nu? Hvad rater du? Stabil. Godmorgen, Blacken. I går var en virkelig sjov og hyggelig aften. Nu er vi lige ved at pakke vores ting, og så skal vi hen og spise morgenmad. Og så skal vi med toget til Bologna, hvor vi skal være i 2 dage. Så er der morgenmad på værelset i Bologna. Så er der date. Så er der last dinner in Italy. Det er sidste aften i Bologna, og vi får middag. Fritter og Tore får lasagne og pomfritter. Og jeg får noget lækker tortellini. Og Hanna og Silja, de får risotto. Mmm, så sidder det andet bord. Vink til bloggen. Nej, det gør jeg ikke. Så skal jeg også bunde. Skal jeg filme håndtegnet også? Yndlingsdesserten. Skål. Hej bloggen. Hej. Sofie hun vil gerne lave en hilsen, men vi kan ikke kameraet, så nu er det bare os, der snakker i stedet for. Og det er fucking fedt, fordi at vi er de mest amazing mennesker, som Ronja nogensinde har mødt. Ja. Så
Så der er ikke mere at sige der. Fucking hyggeligt. Så tror jeg også. Nu giver vi ordet videre til Sofie. Hej bloggen. Okay, du ser overhovedet ikke mig. Vi vil godt lave en hilsen. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal sige. Nej, det vi har hygget rigtig meget. To år fri, der har drukket 1,5 flaske vin. Det var det, den video gik på. Alt det her mad, det er faktisk virkelig lækkert. Ja, det synes jeg også. Vi tager over, og vi får vin. Men ja, vi har haft det mega dejligt. Ja, og så vi skal hjem i morgen. Hvad skal man trykke på? Filmeren. Hej. Det er en lille kompliment til Det er tyre takeover. Ja, når du ser det her. Hallo. Så vil jeg bare gerne håbe, at du ved, at du er så fantastisk. Du er så inspirerende at snakke med. Jeg er forladt for at lære dig at kende dig så enormt. Okay, vi går lige tilbage til vloggen her. Velkommen. Vi har spist her på en lækre italiensk restaurant. Vi har fået panna cotta. Og lige om lidt skal vi have en aperol. Vi har også fået vin. Masser af vin. Så det var dejligt at være her i byen. Rigtig lækkert. Bologna er en god ferieby, hvis man skal på tur. Kæmpe kompliment til. Kæmpe anbefaling. Folk er søde, og maden er god. Og vi hygger. Jeg vil gerne anbefale klostret, vi var på. Nej, fuck klostret. Der ligger et dejligt kloster i Pantamoli, og du gerne vil komme lidt tættere på byen. Ja. Ikke fuck med ham. Han er ikke for sjov. Kan man, hvordan slukker man? Kan man trykke her? Så nu er I kommet til den rette. Hvor ligger Titanic, Thor? Er du med på den? Hvor ligger Titanic? Hvor ligger Titanic? Så skåler vi. Okay. Hvor ligger bunden? Titanic. Hvad ser jeg godt ud? Ja. Så godt ser jeg. Jeg vil gerne lave en intertekstuel reference til hærværk, fordi jeg synes, at vi har lidt begået hærværk på os selv ved at drikke meget vin hver aften. Og spise måske et par pizzaer for meget om dagen. Hey vloggen, jeg vil bare sige, at klokken den er nu 21:30, så det vil sige, at vi er på vej i seng, desværre. Så godnat til jer alle sammen, jeg håber, I sover godt. Hej. Godmorgen, guys! Vi er på morgenmad. Det er... Jeg har fået på takeover nu. Jeg sidder der. Vi har Elvis. Vi er ude og spise på en restaurant. Ja, det er mega hyggeligt. Slik. Married life. Married. Her til aften, så er jeg blevet gift med Silja. Det var der fede, faktisk. Ja. Så. Og jeg er også blevet gift med Christina og Frida. Live forever med Oasis. Married couples. Det er sidste aften. De andre, de har god tid til at filme i morgen i toget. Fordi de skal være i tog sammen i morgen, men jeg tager desværre videre uden dem. Så derfor så skal jeg udnytte alt den screen time, jeg har lige nu. Derfor snakker jeg til vloggen og prøver at lave en lille stemningsrapport, men der er simpelthen åbenbart ikke stemning for, at jeg laver en rapport. Så det synes jeg er lidt oppe bare. Men nu kan vi lige prøve at se, hvad det er, der sker på den sidste aften i Bologna. Jeg optager ligesom. Jeg optager ligesom. Der er ligesom hvad for helvede? Der er shots, der er vin, der er øl, der er Christina, der er Freedom. Vi sætter sange i kø. Klokken den er lige præcis 4:45, så derfor overvejer vi at tage hjem snart, fordi at vi skal tidligt op i morgen og tage toget tilbage, og det er lidt nederen at tage hjem, hvis man har tømmermænd. Så vi er lige en form for venteposition, hvor der vi ikke ved, om vi skal gøre noget eller ikke gøre noget, eller hvad det er, der lige skal ske. Så ja. Hvis jeg skal sige en ting, så er det bare, at livet er fucking godt. 3, 2,
Nej. Silja og jeg er på vej hjem fra byen, men I skal lige se noget vildt. Vi har lært en lille hemmelighed om Bologna, og det er noget, der hedder de viskende vægge. Det er, at man står her i hjørnet, og så siger Silja noget, og så på en eller anden magisk måde, så rører det op igennem her og ned her, og så kan man høre, hvad hinanden siger. Altså, det er helt fucked up, men det virker. Altså, man kan stå her, og så siger jeg noget. Hej Silja! Oh my god, jeg kan høre dig. Om jeg er meget fuld? Nej. Nej, jeg er ikke meget fuld. Er du meget fuld? Hvad? Hvad? Snak lidt højere, skatter. Du prøver at sige noget til mig. Hvad prøver du at sige? Altså, det er jo sindssygt, man kan høre hinanden. Prøv at se, hun står herovre. Men man kan seriøst høre det. Nu siger hun, at jeg skal tisse stille. Hej, Silja. Ja, jeg kan godt høre dig. Det er fucking nøjeren, det er så mærkeligt. Du er en skatter. Nu skal vi hjem og sove. Hvad? Nu skal vi prøve de andre væk. Hej Silja. Hej. Jeg kan meget bedre høre dig herover. Det er meget bedre her. Ja, det er meget bedre her. Det var, at jeg havde købt en donut med Nutella i. Ja, du har købt en donut med Nutella i. Ja. Til 2 euros. Der er nogle drenge, der synes, det er ret sjovt, at det er der. Ja, altså de her herovre, de synes, det er helt fucked. Men det er også helt fucked. Altså, jeg siger det bare. Jeg siger det bare. Men det kan anbefales. Kan du høre det på kameraet, tror du? Jeg ved det ikke. Jeg håber, man kan høre det på kameraet. Kan vi gå tilbage til værelset? Ja, det synes jeg. Der er ikke så langt herfra. Nej, lad os gå. Skal jeg lige prøve min kjole på igen? Ja, vi går nu. Godnat. Godnat, skatter. Fuck, det er fedt, seriøst. Hvad er det? Donut med Nutella i. Sidste morgen i Italien. Har lidt vodka-shot her. Så er vi sgu i gang. Vi skal med toget mod Tyskland i dag, og så har vi en overnatning i München, og så skal vi helt hjem i morgen. Så vi skal videre lidt bare sidde i tog hele dagen. Jeg tror, det tager 12 timer eller sådan noget. Nej, ikke 12. Hvad er det? Vi er der 18 timer. Det tager 6 timer, okay. Sidste måltid i Tyskland. Woo! Klokken er 2, og vi har siddet i tog i 6 timer nu. Vi skal lige være en time på Hamburg station, og så har vi 4 timer til København, tror jeg. Og så er vi home.